Hej, velkommen til. Denne videoguide vil jeg bruge for at vise dig, hvordan man ændrer i den her slideshow. Som I ser, der er 12 billeder lige nu. Og de billeder hedder forside, eller har en tag, der hedder forside. Og det kan jeg lige hurtigt vise jer. Hvis I logger ind på administratorsiden, så vil I komme til det her. Så går vi under komponenter, så er der noget, der hedder RS Media Gallery. Så går vi derind, og der kan vi til at se, at der er vildt mange billeder. Ja, som I kan se hernede, der er udover dem heroppe, så er der 669 billeder mere. Og der kommer sikkert flere til den tid I skal bruge. I kommer til at lave det her. Så det I skal gøre, det er herunder. Der er noget, der hedder tags. Det vil sige, I vælger tags. Og den indeholder hvad? Som jeg fortalte jer, så hedder de top slideshow. De billeder, som bruges her, det hedder forside. Det vil sige, hvis vi skriver her, hvis vi bare begynder at taste, så vil de allerede begynde at komme de tags, som findes. Ja, så kan du se, der er forside. Så trykker jeg enter, så kommer forside herunder. Det vil sige, alle dem, som indeholder tag forside, alle de billeder er hernede. Og der har vi, som I kan se, 12 stykker. Og hvis vi kigger herover, den siger også 12 stykker. Det vil sige, der er 12 billeder. Og hvad gør man så her? Hvordan kan man ændre i det her? Ja, man kan i hvert fald slette dem. Man kan rykke rundt på den. Og hvis jeg bare rykker hurtigt her, så er det det her billede, der kommer til at være først nu. Og hvis vi reloader, eller refresher, eller genindlæser siden, så kan I se, så er det her billede, der er det første. Men det skal den ikke være, den skal være nummer 2. Og som I se, det gemmer sig selv, det gemmer sig automatisk, så det er ikke noget, I skal ikke tænke på at gemme noget som helst. Det hele er allerede gemt. Og så tænker I, okay, hvad gør jeg så? Hvordan tilføjer jeg nyt billede? Jamen det gør du ved at trykke på overføre. Det som er vigtigt her er med det samme. Skriv tag til at starte med. Fordi hvis I tilføjer nogle billeder, og ikke har skrevet tags, så har I et problem. Fordi som I kan se, der er 700 billeder, og hvordan finder I lige netop det billede nu, når I har allerede tilføjet. Så derfor skriv forside, fordi det er det, den her tag hedder. Og så klikker I bare, at den skal udgive billedet automatisk. Så finder I et billede, som I vil gerne have på forsiden. Og hvis vi bare for sjovt tilføjer det her billede, fordi det kan vi hurtigt slette. Så I kan se, der er uploaden. Den er uploadet, og den er allerede her. Og det er det sidste billede. Hvis vi genindlæser siden, så der står 13 her. Det er der også. Og hvis vi klikker på billede nummer 13, der havde vi det. Og der kan I se, der er et tal her, og det gør den automatisk. Fordi når vi går ind under, klikker her for at rette ind i billedet, så har vi noget, der hedder titel. Og det skal vi skrive. Fordi hvis vi ikke skriver titlen her, så har vi prøvet, eller vi kan også fjerne det. Det er ikke nødvendigt at have det. Men alt det, som skrives under titel, det kommer i toppen. Alt det, som skrives under, nu skal vi lige finde nogle af billederne, som har det. Yes. Alt det, som skrives i beskrivelsen, det er hernede. Det er det, der kommer på den anden række. Og så enkelt er det. Så hvis vi bare skriver her, steak sushi, det var det, den hed. Gemmer.
genindlæser. Så vil det stå her. Det gør den også. Stilling søg. Men vi skal ikke bruge det her billede, så hvad gør vi? Vi sletter det. Og der er sådan en spand her, som vi trykker. Så I kan se, så begynder billedet ryst. Og der står der også advarslen. Disse billeder, nu er det et billede her, bliver permanent slettet og kan ikke fortrydes. Og det gør vi så. Slettet. Gå tilbage. Genindlæse siden. Så skal der gerne stå kun 12 billeder, hvor 13 er væk. Så enkelt er det faktisk at ændre og tilføje i vores top slideshow. Og hvis vi bare fjerner det her, så kommer igen alle sider. Og det var det. Tak for den gang.